Ja, godmorgen, røvhuller. Ja, så skal vi til det igen. Hvad er en ting, jeg har gået og tænkt på i lang tid? Det er, jeg har sådan set aldrig introduceret mig selv. Se, jeg er slager fra Danmark. A.K.A. Eller var det skulle om, men... Nej, jeg er Hans fra Kolding. Men A.K.A. slager fra Danmark. Jeg har min lille ydmyge YouTube-kanal, hvor jeg synes, det er alt for få, som nu stopper til. Jeg vil håbe, der er endnu flere, der gør det. Gerne 10.000 eller sådan. Ja, man skal altså sætte et højt tal. Sæt bare en højt, som man gør. Så højt, så det næsten ikke kan være inde på kameraet. Jeg er jo enig. Så, men jeg kan godt fortælle, at jeg streamer på Twitch næsten hver dag, alt for meget. Synes fra kl. 13 til en 10, en 22 tid, europæisk tid selvfølgelig. Og det går mest af alt ud på Grand Theft Auto Roleplay på Danmarks bedste server, som er No Life RP. Der findes ikke nogen overrækkende. Der findes så til gengæld en masse under. Men nok om det. Så er så Twitching, så hvis jeg nu får en sten og en øjeblik, så vil jeg også spille lidt Eurotalk. Det kan også godt komme andre spil til. Der mangler jeg virkelig mange, ser jeg opnår mit mål. Jeg vil gerne være partner med Twitch, men lige nu ligger jeg bøvler omkring de 10-11 seere. Skal op på 75 per dag. Inden for måneden står der. Jeg hører også fra andre, at det behøves ikke inden for måneden. Så en 12 dage eller sådan noget. Nu må vi se. Så, men lige nu er jeg på arbejde, så er jeg på arbejde bare tidligt, så jeg har tid til at lave den her video her. Og jeg vil måske, ikke måske, jeg vil lave IRL streaming på YouTube, nej, på YouTube, på Twitch, på min Twitch-kanal, twitch.tv på skråstreg slagger fra Danmark. Husk at gå ind og følge der. I vil gøre mig rigtig glad, hvis I gør. Så. Men nok om det. Altså, det er nok om det. Som I kan se, jeg går rundt inde i en squashal. Det er der, hvor jeg går og gør rent til hverdag. Simpelthen. De der squashbaner, der er en amerikansk sport. Jeg ved ikke, faktisk ikke, om det er en amerikansk opfindelse. Men de vil gerne tage patent på, eller tage... Ja, nu. Jeg har desværre glemt min selfie-stang, så jeg bliver nødt til at bruge armen, så den er ved at blive lidt træt. Så. Men det er altså koldt godt der, hvor jeg arbejder. Det er en af de... tror jeg nok, det er den tredje største sportshal i Kolding. Ja, hvis ikke... Ja, det er det vist. Og ja, hvad skal man sige? Jo, det er rigeligt at tage sig til her. Det er også her, hvor jeg sidder og gennemtænker mine idéer, som når jeg kommer hjem, glemmer, fordi at jeg... En af mærkelige årsager bliver det så kun til gennemtænkning af idéerne. Så hvis det er det spørgsmål, kan det virkelig passe? Kan det virkelig passe? At for at blive stor på Twitch, så skal man komme ind over YouTube og bygge sig en fanskare der, som man så forsøger på at bringe over til Twitch. Kan det virkelig passe, at det er sådan? Her har vi fanskaren fra YouTube, som man eventuelt får opbygget, som man skal over til Twitch derovre. Kan det virkelig passe, at det er sådan, det skal gøres? Fordi jeg er nemlig kommet til at gøre den modsatte vej. Altså ikke, at jeg får dem fra Twitch over til YouTube, men jeg startede ud på Twitch. Og så er der også en anden ting, der faldt mig for brystet. Det virker næsten som om, at der er nogen mennesker, der mener, at de kan opføre sig, som det passer dem. Inde på en mindre kendt Twitch-streamers kanal. Det virker som om, at de mener, at det er legit at gå ind og trolle derinde. Det er der så... Jeg sidder også omtider og føler, at det er lidt...
nogen, der kommer ind, det er affald fra de store streamer, som efter det er blevet bandet derindfra, på grund af dårlig opførsel, så kaster sig over de små. Eller så bare fordi, at der er nogen, som mener, de er bedre end andre, går ind og kaster sig over de små for at ødelægge det for de små, for at de ikke skal blive større. Jeg vil ikke sige små, det er mindre kendte streamer ind på Twitch. Så virker det næsten som om, at det er sådan, som det foregår. Altså, det synes jeg, at den opførsel bør stoppe. Fordi at man bør skulle da kunne behandle alle sammen lige, med lige respekt, gennem det der og trolleri væk. Det er ikke pænt at trolle med folk. Det er ikke pænt at lave de der svinestreger. Indimellem, altså, skal man også tro, ja, det vil jeg ikke sige, fordi altså, så siger jeg til, tag en tudekiks. Og jeg synes også, som jeg skal, det med at blive opdaget på Twitch er altså også meget svært. Lige meget hvad man gør. Lige meget hvor god en content man laver, stort set. Så er det svært. Så er det bare. Nu har jeg så indtil videre prøvet siden 2015. Vi kan ikke gå helt tilbage til 2008 inde på Twitch. Det startede som Justin TV. Og der Justin TV's tiden er, der brugte vi kun til at se noget, som folk de delte live, det vil sige wrestling og så. Så dem der om det, så kom jeg tanker om, jeg kom til at se noget, der hedder Twitch 2014, fandt ud af, at jeg faktisk havde en kanal, som så siden jeg fandt ud af, at det gik helt tilbage til Justin TV, fordi at, hvor fanden er det for den kanal, for at tænke jeg lige dengang. Jeg kom til at tænke, at jeg skulle gå ind på en side for at se noget wrestling for mange år siden der. Så det kunne måske være det, så googlede jeg på Just, på Twitch, så jeg faktisk, det hed Just TV tilbage i tiden. Nå, men nok om det. Håber derude, at I vil komme ind på min Twitch-kanal, og hvis den ikke står dernede for nede, så skal jeg nok sørge for at komme til at stå der i næste video. Det er twitch.tv/slagerfromdanmark, og jeg streamer mandag til fredag, typisk mellem 13 og til 22. Og så tager jeg fri om torsdag. Og i weekenden er det sådan lidt alt efter, hvornår jeg vågner. Ellers så er det typisk, lad os sige, fra kl. 13 til klokken, til jeg bliver træt. Men jeg vil virkelig være stor, jeg vil være meget glad, hvis I går ind og giver mig en follow ind på min Twitch-kanal, og subscriber til den her kanal, så vi kan blive store. Og jeg håber, at det vil hjælpe på vej mod partner med Twitch. Tak for det. Og der vil komme nogle flere opdateringer. Og jeg takker mange gange. Måske skulle lige få lidt tid til det ud, så det bliver 9 minutter i stedet for 10 minutter. Skal jeg lige holde min lige her mikrofonarmen væk? Mikrofon. Kameraarmen væk. Hvad er der udover stream, jeg spiller? Jeg har en spiller af sport, der hedder Kyler. Det gør den dagen ud på, at der er 9 kejler nede for enden af banen. Den er mindre end som bowl, og så er man en kugle uden huller. Og så en kamp er sådan, der er 30 slag hver side. Så skifter man banen, og så er 30 hver side der. Så spiller man op point. Der er 2 point på spil. Og ved uafgjort, så får man 1 point. Så er der kejlespil, så er der 5 spillere. Og som holdspiller, så får 10 point. Men det kommer der mere om i en anden YouTube-kanal. En anden YouTube-video. Men jeg takker mange gange. Husk at subscribe til min kanal her på YouTube. Og jeg gør mig rigtig glad at gå ind. Og follow mig på min Twitch-kanal. Og hvis I vil gøre mig rigtig, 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 rigtig glad, så sub til min Twitch-kanal også. Sub til Slagger from Danmark på Twitch. Ding! Så er jeg en happy gamer. Kan I det godt så længe? Der kommer mere herfra. Vi ses derude, røvroller. I ved godt, det er kærlighed, ikke? Peace out.